Hej, velkommen til. I dag der skal vi spille noget Fitnoot sammen med Bimse og Saki og Isco, tror jeg. Ja, det er optaget lidt før vi går i gang. Og vi skal simpelthen lave nogle skybases, har vi besluttet os for, fordi at... hvad er det, prøv at sige? At de der zombier, dem er der så mange af, de er træls, og en ting de ikke kan, de kan ikke bygge, de kan ikke komme op i luften. Så hvis man er på en skybase, så er det en mulighed for, ja, overleve og vinde forhåbentlig. Fordi det er lidt svært at vinde lige nu, men ja. Så det må vi se, hvordan der går. Der kommer ikke nogen weekly challenges video i den her uge. Mest fordi jeg sidder og laver lidt af dem nu her, bare sådan off-cam. De er ikke sådan super spændende, jeg har lavet lidt. Det eneste er sådan specielt, det er, at man skal have nogle, dem der, men der, alle de guides, jeg kan finde med dem, der er der kun 4 ringe, så jeg ved ikke, hvor den sidste er henne. Dem her, der ved jeg ikke, hvor det er låst sted. Jeg tror, det er Coral Cast, men jeg har ikke lige været der endnu. Og så den her skal man lande et eller andet lortested herude og komme i 25. På 25. Det er bare nogle dårlige challenges, så det er ikke så spændende. Og det eneste, man rigtig får ud af det, det er, at hvis jeg klarer en challenge mere, tror jeg, så får man en ny style til Wolverine. Der. Der. Ham her, Logan, det hedder han måske i virkeligheden. Eller sådan, hans alias. Og så Wolverine, jeg ved ikke. Der mangler 4 challenges, så får jeg ham. Ja, det springer vi lidt over. Og så, jeg ved ikke, om jeg gør det næste uge, eller så kommer det jo nok tilbage i næste sæson. Ja, yeah. Jeg tror bare, det er det, jeg siger. Lad os komme i gang med nogle skybases. Coral Castle, sådan. Altså, jamen, jeg tænker, vi skal have match. Ja, det tror jeg nok. Det er bare, problemet med Coral Castle, det er bare, der er rigtig meget sten. Og ja, så, og det... så tager vi op, og så former vi 3 derefter. Okay. Og så får vi ekstra lang tur i den her lejlige musik. Der skal jeg simpelthen lige høre, hvordan fanden har I fået så meget XP? For nu er jeg snart færdig med mine challenges. Åh, det er jo ikke som om, at jeg har meget XP. Bare ved at spille hver dag, du får jo... klare de her daily challenges. Så klarer alle de 5 første, det giver 50.000. Det er det samme som at klare 2 af de der weekly challenges. Same. Okay. Hvor mange penge får jeg? Er det? What the fuck? De skal også have Skybase. Fucking vest! Der kan man ikke se noget. Nå, fordi i alle de andre retninger, der står der. Og man kan se fyrtårnet. Ned. Man kan ikke se noget. Det er lidt spændende, det her. Jeg får den bedste landing nogensinde. Der er ikke noget våben der. Hvor er der andre bygninger henne? Jeg ved ikke, hvor er han. Hvordan er der en bygning her? Ja, det er der en bygning. Der. Er der en kiste her? Ja, der. Det er et godt sted at bruge en sniper, tror jeg. Man kan se alt, man skal ramme. Har man haft en fømen, ikke? Den har været Og der lå bag en dernede. Gør det ved ham. Ja. Han rammer 105. Jeg har 5 liv, og jeg er ret sikker på, at der kommer et spøjle sådan noget efter. Det gør der højst sandsynligt. Han er død. Det er til gengæld mega satisfying, det der, når man nakker zombier, de bare springer i luften. Det føles godt. Ja, man får bare... Det er det sjovt, hvis man står inde i sin boks eller sådan. Det er rigtigt. Det er det helveste. Ja. Har vi noget til at redde os med, når vi bliver skudt ned af en... Nå, lille? Nej. Det er rigtigt. Okay, det kan selvfølgelig være lækkert. Ja, yeah, eller er det ikke sådan et witch house i nærheden? Nå. Åh, vent, så but... Ah, okay, næste game, så er der en af os, der lander på en harp, så 3 af dem, der smutter. Nok ikke en dum idé. Ja, men vi ikke... Hvor er togen, når vi har brug for den? Jamen, det, ja, det er ikke engang løgn. Har de ikke voldet den? Nej, det var der i starten af gamet. Vi kunne se noget, der... Jeg ikke se noget, som helst i starten af gamet. Yep. Er den eneste, der har reddet mig selv? Jeg har en kost. Okay. Ja, okay, så jeg er død. Nee, de fejler hernede, tror jeg. Højere vi er i... Nu er der 4 ghosts. Arh! 6 ghosts! Der er en mere nede end os. Nej, 2. 2. Don't spleef os. Det kunne være the one, det her fang. Ja. Jeg er fanget ud i zonen. So slow. Kønne. Det er ret afslørende, det der. Det hører de sgu da ikke hernede. Nu må du sætte med Maxi Lama dernede, men man kan ikke gøre det. Ja, der sidder bare en dame i træet. Jeg så, der var der deroppe, så var der kun Lama lige ved siden af. Jeg tror måske, jeg har haft bagpumpen med noget. Nå. Ja. Okay, bare du kan finde ud af, hvor de er hernede. Vi skal nok ramme snipet. Ja. Du kender os. Det gør vi da. Den er sikker. Ja, 100%.
What? Den controller? Han har Iron Man-ting. Nå. Hvem siger... Ja. Du er nede bag 3, det er ikke sådan, det skulle gå der, Bimse. Nej, det er ikke optimalt. Jeg ser dem flyve rundt. Holy shit! Han tror, jeg har der fucking meget. Han har 15 kills. Nå, men jeg er kommet sådan ned som Ghost nu. Ja. Men jeg kan lande over på jer. Ej, det skal du ikke. Nej. Det er nej. Han skyder gerne. Han skyder gerne. Vi ryger. Oh my fucking god, you went absolutely dominated, mate. Ikke finish him, det var mig. Wait. Nu kom de som ghosts. Wait. No. De er døde væk to. No, på den måde, okay. Nu er det ghost med, ja. Holy. Jeg har lige nogensinde nose på min så hårdt. Fortjent. Ja, det var det lidt. Jeg døde. Ah, det var ham der, kajarden. Ja, yep, I har det fedt. Altså, det var da win. Det lykkede ikke helt. Nej, det... Nej. Men det er også fordi, at der ikke var nok ghosts. Ja. Yeah. Go again. Ja. Yeah. Var der på vej ned med... Broom, eller hvad? Ja. Jeg nu må bare falde et godt stykke tid, så jeg lige både kunne nå at skubbe og nå at gribe mig selv med min broom. Ah. Lige hovedet smask. Men så kunne man ikke bare... Kunne du ikke have brugt broomen først, og så bare sådan fjernet den med det samme, så tør du ikke få at lade mig spørge noget? Så kan jeg jo ikke flyve væk, kunne. Det er selvfølgelig det. Det er... Det ser lige så fedt ud. Det er rigtigt, nej. Det havde er... jeg ramt mit skud, kunne. Altså, du dag, du misser et noscope. Det er sgu ikke engang nok. Ja. Jeg havde ramt. Jeg kan ikke se, hvor jeg lander. Det er meget gråt. Jeg der var en bygning der. På det fly der. Der er ikke noget våben. Nå. Og AI's, de kommer til at være OP. Åh, shit. Det kunne meget vel være en AI, faktisk. Nå, ja, det kunne... Ja. Fordi de... Ja, det er faktisk rigtigt. Weekend Warrior. Ja, de er ligeglade med togen. Åh. Oh. Hvordan kan vi komme til den her gang? Dragger med. Åh, fuck. Big pump for mig. Åh, oh, shit, der er en inde mod zonen, nærmest. Hvordan er han ikke død? Hvordan er han ikke død? What? Nej, ikke død. Jeg rammer ham 3 gange med en shotgun. Han har 8 HP. Jeg går ned på ham igen. Er du med, Kønner? Brewman. Jeg... Ja, det er langt væk. Kom her. Ah, man, han er blå. Han er bedre med også, tror jeg. Ja. Okay, der er masser af loot af en bimse. Du kan spille op for mig, Sange. Hva? Ja, du dræbte mig. Hvorfor fanden siger du noget? Det sagde jeg det også! Jeg siger, han lurer længere over på bakken. Men jeg havde 10 HP, så du one-shotter mig jo. Nej, du havde ikke 10 HP. Jeg havde skadet dig fuldt damage. Går vi bare ud og tage ny? Jeg havde en rookie mistake sidste game, og der er simpelthen en slurp truck lige ved siden af den her, og den valgte jeg at lade være med at tage. Men den her gang... Not again, my friend. Det er en bimse, ikke lærer sin fejl. Okay, ja, så fanger jeg lige en big pump. Oh. First try. Jeg ligger den midt i det. Og en skar, er det nogen, der vil have sådan en? First player in the match to touch the ground. Kæft, jeg er god. Gjort, kønne. Mange tak. Klokker. So many big pumps. Hvad skal man i Stark? Oh, men det vil jeg gerne have i. Ja, helt gældig. Ja. Oh my god, han er gamer altså. Ja. Det er sgu en purple skoldtrooper ham her. Det er fandme meget nære. Det er yes. Så godt, det kan tage ud, så kan man så se noget. Kønne kost. Thank you. Og oh, fuck you. Kalder man bare en kust. Big pump igen. Jeg ved ikke lige, hvorfor man fanger så mange af dem i pøsene. Oh, okay, der er en. Ja, okay. Super, der er sådan en der. Fanger en i guld. Det er altså vildt, som om der er blevet ændret noget spawn rate på den. Ja, yeah, dem har vi fanget mange af. Fanget 2 big pumps med den samme på hunden. Det er voldsomt. Ja, men de jagter, de er hurtigere end mig, er det ikke? Jo. Og den ene tager mod mig. Den ene tager ind i en bil. Han kører... Næh, hvad? Jeg tror, jeg er good. Jeg lader dem bare leve.
18 til 19. Der er overtal på Ghost. 22! Wait, vi skal bare lige have fundet det der sted at bygge op, så måske... Just Ghost in the Blue House is sorry. Vi skal væk fra byerne. Ja, men det, vi skal op ad nu, tror jeg, inden da vi bliver fanget af Ghosts. Ja. Åh, oh, det er videre. Ja, jeg kan ikke bruge min... Oh my god. Fuck, det kan heller ikke. Åh, jeg redde mig sådan en... Du skal nok den der, tror jeg. Næ, jo. Wow. Hvad var den fanden spliffet, Dias? Yes. Kommer lidt væk. Hold os væk fra byer. Ja. Jeg har en flopper tilbage kun. De fortsætter efter os. Vi får ikke lov til at løbe væk. Der er de lige på mig. Det får jeg ikke lov til det. Kan du da være med at løbe efter os? Jeg gider da ikke dø. Fucking Judas altså. Det er ikke... Nej. Der må opring. Og så må du gå og dræbe folk. Det... No. Hvad kan de hele? Ham værende, så skal du i. Han jagter mig virkelig længe. Det er en, der skal spises. Vi skal have kønne med. Ja, svømmer. Han har en flopper, altså han kommer bare... Nej, den er væk nu, fordi de er der tre mand på mig. Han har intet healing, altså. Hvor, jeg kunne ikke bygge! Vi blev ikke spliffet før. Gjorde vi? Jo. Var det ikke bare en bug, vi ikke kunne bygge med? Det tror jeg ikke. Det er en spøgelse, der kører bil. Ja, jeg tror han døde. Det gør han også. Fuck! Han er op nogensinde, altså. Oh my god, så koster han også. Har du nogen minis? Ja, en. Crack ham busken. Ned på mig. Han har drumgun lige på mig. Jeg kaster nogle næse ned på dig, så må jeg lige se om det hvad der sker. Ej, de bounce så dumt af. Det var det. Bare så vi giver dem op den sidste. Måske jeg får lov til det her. Jeg har ikke noget healing, det er sådan lidt. Åh, oh, ja, det gør du. Men jeg har ikke noget healing med op. Jamen jeg har ingenting. De er begge gode. Der er også der er en tilbage, er der ikke det? Nej, der er tre gode tilbage. Jeg er også bag dig. Der er fire gode tilbage. Det er mig herovre. Det er mig herovre. Okay. Der er to nede. Men der er også en rift. Der er rift. De er nede ved riften. De tager to rifter der. Rifter de op til mig her. Tror måske den ene lander på. Det gør han. Han er okay. Ja, det røg ud i zonen af. Det er ikke så fedt. Jeg dør. Ja, jeg er ikke glad med, at man prøver selvfølgelig rigtig langt tilbage, når man nakker de der. Det er lidt... Han står FK. Saki, kan du se mig? Ja. Der står en FK lige foran mig nu. Awesome. Så er det bare også tre tilbage, eller hvad? Ja. Nå. Jeg tager det med hukker, det er ja. Hvem skal vinde, så? Skal Saki have lov til det? Det synes jeg. Kom her med mig og min drumgun. Mig og min drumgun, jeg har endelig fundet den. Godt gemme sted. Pickaxe! Okay, gem dig lige. Så jeg tæller lige til 10. Okay. Så må du ikke slå igen. Så. Men jeg har taget riften. Jamen det var bare for den, du kunne tage. Skal jeg kigge efter øjnene? Jamen om der kommer en zone. Jeg står sikkert bag det træ der. Kan vi se om kønne? Jeg står sikkert bag det træ til højre for dig. Altså nede i busken. Jeg ved ikke om jeg er inde. Den lille busk der. Ej, der er noget, han giver mig sig en bus. Nej, jeg er ikke inde. Åh nej, hvem sagde? No. Jeg var på Skybase. Nå, jeg havde også den rift der. Pickaxe fight. Hvem vinder? Okay. Jeg har 1 HP. Giv mig lige noget scene. Giv mig lige noget mad. What the fuck is this? Du skader mere end mig. Jeg har 29. Du kan 2-hit mig. Giv lige, jeg vil lige have, så jeg kan blive 3-hit. Så vi tager 3 hit hver, det er nok meget færre, ja. Det er jo ikke færdigt, at han skader hurtigt, eller han skader hurtigt. Nu er det 2 hit. Jeg har 2 hit, og du har 2 hit. Skader det hurtigt? Er det ikke lige hurtigt? Er vi klar? Go! Yeah! What the fuck? Du havde mere end det, du sagde. Ja, du havde heller ikke 2 hit, din... Jo, jeg var! Nej, du var, jeg havde 3 gange. Jeg var... Jeg havde 4 færdigt. Wow. Men jeg var på 29, så spiste den der, så fik jeg åbenbart voldmejt. Man får ikke kun 5. Men tæller det her så som et win for os egentlig, når vi har været døde? Nå, det er faktisk en godt spørgsmål. Det kigger jeg lige i replays, om der står number 1, eller hvad står der? Der står... Da-da-da-da, 1 ud af 100. Sådan. Easy win, easy life. Jeg stadig spiser. Hvad spiser du? Jeg spiser mørbrød med champignonsauce. Og ris. Det lyder ikke som noget for mig.
Du kan ikke lide sommerlødder? Nej, jeg kan heller ikke lide mørbrød. Du kan heller ikke lide mørbrød? Nej, jeg er ikke så glad for sådan, bare sådan kød. Det skal være lidt... Hvad fanden er du for en vegetar? Jamen, altså, jeg godt lide, altså, det kommer an på, hvad det er. Jeg gider for eksempel... Kylling kan jeg godt spise. Jeg gider ikke for eksempel sådan engelsk bøf, eller man kalder det. Det gider jeg ikke. Engelsk bøf? Kan man ikke det? Det ved jeg ikke. Barmobøf. De der er sådan nogle... Er bare en bøf. Hvorfor fanden kan du ikke lide bøf? Det synes jeg er kedeligt. What? Så du vil hellere spise en agurk, eller? Ja, det er en bøf. Ja, det vil jeg. Nej. What? Altså sådan en bøf med sådan en god sovs og nogle pommes frites, det der er lækkert. Nej. Den eneste form for bøf, det er sådan en hakkebøf med blødløg. Det kan jeg godt lide. Ej. Det er god, men ellers så... Ja. Så Hvordan kigger vi ham? Bøf nogensinde? Hvordan er det, vi kigger ham? Ja. Nu synes jeg lige, skal være sød, bare fordi jeg... Hej, Kønne, du skal sige, okay, Kønne, hvornår har du sidst lavet mad? Det må jo være, da jeg lavede en toast den anden dag. Nej, jeg kan ikke finde noget mad. Hvad er det for nogle virkelig smukke ting, jeg har købt? Hvordan? Nej, Bimse. Så er vi i funduk. Ja, så nakker man dem, så kommer de tilbage fra de døde. Det lyder ikke særlig hyggeligt. Nej, det kan godt være lidt irriterende. Shadow Meat er sådan noget. Nå, det er en boss, han dropper en drumgun. Jeg har en drumgun. Back to the shadows, så får man lige en achievement, fordi at I skulle have en lige flæk af Meat er simpelthen. Det er Iron Man. Bloom? Okay. Det jeg var ved at sige, det er, at jeg var lige i Team Rumble for at klare nogle challenges. Der fandt jeg de der Hulk Smash ting. Så jeg går ud fra, at det nok også er det normale. Jeg er fancy, så er jeg det. Ja, du er grim. Undskyld, du ser da fint ud, dem, så det gør du da. Ja, det... Hvis man lige lukker øjnene, så... Nej, det håber jeg. Det der med, at man skal bruge crossbone til at skyde dem der med, det er altså ikke særlig effektivt. Nej, de går nok svært at ramme. Fordi det er umuligt at ramme. Dræber spøgelser, så ryger alt det, de har spist ud af. Så vi skal bare et forhold til at være død, og så bare løbe rundt med os som sådan en indkøbsvogn, som bare holder alt for en. Alt muligt. En skal bare være fyldt i skidet og så. Ja. Det er bare en lama, som man lige kan tage, når det ser sort ud. Der er en guld XP coin her, hvis der er noget for folket. Oh ja. Den tog jeg tidligere i dag. Gamer. Der var jeg lige inde i timen om de 3 timer og sammen. Hvordan lader jeg? Den henter jeg så lige. Nu er det bare styrtdykker ned for at få den inden kønne. Yep. Bitches. Så smadrer jeg den, så får jeg ikke lov til at åbne den. Angreb! Ja, der er 3 mænd også. Ja. Whiff. Jeg står og kigger på det. Ja, det gør den også. Nej, 50 HP. Okay, der kunne jeg have brugt Unibeam, men det er det meget. En ram for det skjold. 75 skjold. Han nok ham der var low før. Han er low. Han ram. Lidt videre igen. Jamen lige om et, så kan jeg bruge den her mate, så... Kom, Goose! Der er besøgere på mig stadig. Kronor. En knocked. Oh fuck! Okay, jeg skal lige herover. Hej! Ja, det var det, der skete for mig, og så man bare gjorde den. Smæk ham! Jamen det ikke. Men jeg har LMG. Okay. Toxic. Oh fuck, der ryger jeg selvfølgelig bare helvede til. Jeg kommer lige tilbage igen, jamen. Lad os skille, jeg røger lige væk. 3. 2 og 3. Så kom med. Han tager riften. Nej, han fik den ikke. Tilbage. Hvad laver han? Han står stille. Ja, han ikke. Ja. Han ramte ikke mere. Han skal have 2 hits mere, ikke? Jo. Han tog riften. Ja, men så ser jeg ham. Så er vi live. Jeg babysætter ham. Han tager bare alle... Hvorfor er der så mange rifts? Der er 2 rifts mere. Jeg har brug for hjælp til det. Jeg er ikke... Jeg tager nogle riftsene imens, så må I lige... Kan du ikke bare stoppe? Bare stå der, og så bare slippe den, når det er, for han mister ikke liv, når du reviver ham. Ikke, ej, sgu nej! Nej! Nå, okay. Hvad nu? Jamen, for så kan du heal. Ah, det er rigtigt. Ah, nej! Han er ikke ned i vandet! Jeg vil ikke! Han er ret... Nej, han fik bimse! For helvede!
Oh, this is so sad. Hvem er din bitch? Men jeg kan se, hvis han siger. Han tog riften. Han står lige bag dig. Han tog riften. Nå, vent. Okay, der er bare en mark lige foran dig der. Ja, han stod ved siden af riften og ventede. Han lige taget den. Han har... Fuck af, yeah, din bitch! Han prøvede altså meget. Ja, du. Han var ikke, jeg fik ikke skill. No. Han skulle sgu ikke fight. Han ville gerne vinde. Men står der også Victory på Bimse nu? Ja. Han får vinde også. Du lavede noget slik også. Nu får du et fint rap. Lavede noget slik? Ja. Der er sådan nogle, nogle græskarkrukker. Du også nu smadre dem, så giver de... Prøver de slik. Men jeg kan godt sagt, at I ikke skal have noget af det slik. Han ser allerede lidt tyk ud. Hov. Ah, men altså, det er jo ikke dig, det er jo dit, lidt for meget, det er jo dit skin, der er sådan lidt, det er lidt bredt. Jeg ved ikke, hvordan jeg har det med at være beholdt med sådan en fat shamer, det er. Oh my fucking... Åh, jeg hader de der lorte tanke. jeg troede, det var et hold eller andet på dig eller noget. Oh. Altså, hvad fanden sker der? Hvorfor er der så mange big pumps i vandet lige pludselig? Der skal fiskes, du. Kan du så lige fange en til mig også? Kan du spørge pænt, kære du? Er du sød at fange en til mig? Tykke. Tykke, ja. Du kan godt spille den. Vi skal nok. Gør. Så mange mats har jeg bare heller ikke til at lave på Skybase. Har du ikke mange mats? Jeg har 1500, men det er ikke... Jeg er altså... død. Nå. Det er dig, jeg står med sig. Ja, jeg smadrede en op i toppen, men han fik mig. Så er jeg simpelthen tilbage. Velkommen tilbage. Jeg har ikke lige spawnet noget våben her, det synes jeg ikke. Våben! Hvorfor kan jeg ikke engang se Isco på mappet? Jeg har ikke spawnet en eneste kiste i den her midterbygning, og der kan være spawnet 5-6 kister. Jeg tror måske, det er Ice, fordi han skyder. Nej, det er ikke en... Isco, har du et frit slag? Ja. Jeg fik åbnet min sidste lama. Oh my god. Kæmpe gamer. Så, hvor mange er det? 50, tror jeg. What? 50 lama, ja. What? Jeg tror, jeg havde 3. Wait. Oh my god. I got it. Haha. Jeg henter den. Express delivery. Yeet. Hvis der er nogen, der finder en AR, der er opdaget en kontrol, så må jeg gøre det. Næsten, der er hurtigere. Ja, det tror jeg. Ja, jeg skulle lige sige det. Men det ser godt ud. Ja, det gør det. Ej, ikke skyder ham, det er spøgelse. Nå, det er spøgelse. Nå, det ligner sgu da ikke et spøgelse herfra. Nej, der er kun én derinde, og der er 5 spøgelser. Ja, der er lige et spøgelse i hvert fald. Bare lad dem være. Skal væk. Prøv det på den side, hvor jeg ikke kan... Ja, jeg kan ikke se ham. Han er bag... Arm 110, fuck. Der er to spøgelser. Sådan nogenlunde... Der er tre spøgelser til en nu. Kan jeg skyde den væk der? Hvorfor er det sådan der? Nej, vi har ikke noget. Fuck. Skal vi bare skyde, så skulle de ikke kan se os på grund af togen? Ja, jeg kan. Godt være det. Skal jeg bare prøve ham ned og prøve at fejle ind? Ah, lad være med det. Nej, det er sådan noget nu. Ha' det over ham, der skal ikke. Fuck. God, sidder han i et træ, han er knocked. Jeg skal pisse nogle ting. Han sidder og racer i det der træ der. 1 HP! Ja, jeg har kun shotgun. Han er ude bagved, han er ramt i den. Han er ved. Så er det mig og hans spøgelse eller hvad? Så kan I bare komme op. Hej Isco. Hej. Jeg spiser lige ting. Ikke jeg kan få mere liv. Sku det venlige spøgelse. Vi kommer til at vinde nu. Men de lander op, så ikke. Hvor lander en op? Fuck. I don't know it! Jeg skal lige højere op. Hop! Med ham. Ja, det er sgu da ikke højt nok. Ej... Du kan lade være, kønne. Du er ham i zombiefilmen, der kommer og bider os andre. Nej, jeg vil bare gerne med. Jeg går ud i zonen og bygger. Jeg røg. Saki! Var det dig? Ja, jeg er oppe her. Det var det ikke. Jeg havde en kost, jeg glemte en kost. Ja! Endnu en ghost! Jeg havde en kost. Hej, Bimse. Hallo. Ej venner, det er mig. Jeg gør ingenting. Jeg vil bare ligge med på Skybasen. Jeg tænkte, det kunne være hyggeligt nok. Kan du ikke gå ned og spise nogle mats, Gunn? Jeg skal bruge nogle mats. Spise nogle mats? Jeg har ret mange mats, jeg har super. Har du mats på? Jamen, jeg kan jo ikke lande hoppe igen, tror jeg. Jeg har mere, hvor mats skyder mig. Nej, det glemte jeg! Du dræbte dig selv. Bimse, din hat. Hvad gjorde Bimse? Jeg havde ikke lige tænkt over, at man blev kastet til blokket. Så er det lidt mindre, så. Nej, det kan du selvfølgelig ikke. Ja, jeg har ikke flere builds, så jeg kan ikke komme til dig. Jeg skal bare dø i køben her nu. Okay. Så det bliver sejt, at han vinder på det. Okay.
Han hopper bare rundt, så good luck. No balls. Ja. Oh, jeg har brug kosten. No balls. Åh, oh, nej. Jeg er absolut lige jæt, mate. Nej, spring over, så prøv at pumpe ham. Ja, wow. Yeah. Okay, han er ikke. Fair nok så, okay. Exactly.